For at spice tingene op, så indspiller vi på dansk i dag. Dagens gæst er en gammel ven. Jeg har kendt ham i rigtig mange år. Han er guitarist ekstraordinær. Han har spillet i rigtig mange bands igennem tiden. Han har turneret noget så hæftigt igennem årene. Han er, hvad jeg vil kalde for en rigtig workhorse inden for musikken. Med det sagt vil jeg godt byde velkommen til Dennis Post. Ungerne har set Minecraft, men jeg er altså helt oblivious. Og jeg har slet ikke fattet hele den der ting med de der chicken jockey, og så går alle folk bare amok. Jeg har heller ikke så meget baggrundshistorie i Minecraft, men jeg så bare, at det var the highest grossing movie sidste år, ikke? Hvor jeg tænkte, okay, den har tjent 1,3 billioner eller sådan noget. Så det kan godt være, at jeg giver den en chance. Jo, men jeg tror sgu nok, den er meget sjov. Så Jason Momoa, han skal spille sådan en 80'er, altså han skal komme fra 80'erne, og så har han en VHS-butik eller et eller andet. Ja. Jeg tror godt, den kan noget, hvis man bare ikke forventer et eller andet, du ved, sådan Christopher Nolan-level. Jeg tror i virkeligheden, jeg forventer, hvad hedder den der Adam Sandler-film, hvor at Pac-Man kommer til jorden. Det er sådan en Space Invasion, hvor at rumvæsenerne har, troet, at det er sådan her, mennesker ser rumvæsener, så de har bare taget form som alle mulige arkadespil. Ja, hvad fanden var den hed? Den var ikke så skidefed. Altså, den kunne godt have været meget bedre, ikke? Og der tænker jeg også sådan lidt om, er det ikke bare lidt det samme, men det kan være, at den her er meget bedre. Jeg kommer ikke til at ligge søvnløs, hvis jeg ikke får set den, men altså sådan alligevel popper op på Netflix, og jeg ikke skal noget. Nej. Det var ligesom, jeg fik set den der Golfbanernes Skræk 2. Altså, det var sgu meget sjov. Den var mega sjov, og mega alt for meget af det hele, ikke? Og de havde, man kan bare se, de har dog nok haft et manuskript, det skulle bare være meget sjovt at lave, ikke? men ja, den var pisse sjov. Altså, bare hele den der ting med Eminem der, den var sgu meget fedt lavet. Ja, det er jo også bare sådan noget, hej, jeg hedder Adam Sandler, jeg laver en 2 af den her, hvem vil være med? Det vil alle. Ja. Du har næsten ikke gang. Har du set den der, er det Netflix, der er ved at lave en Masters of the Universe? Altså serie eller film? Nej, en rigtig film. Altså live action? Live action. Det har du ikke set, eller hvad? Nej. Altså jeg har hørt så meget om i 15 år, at nu kommer der snart en Masters of the Universe live action film, men jeg synes ikke rigtig, der kommer noget sådan konkret. Den kommer sådan snartagtigt. Den er de fuld gang med at filme det, og det virker som om, de går sådan ret 80'er på det. Ja, men jeg tænker ikke, at det er Dolph Lundgren, der har hovedrollen igen. Hvem skal være He-Man? Nej, men de er gået, altså den He-Man-film der, det er all guns blazing, og så selvfølgelig er nørderne jo utilfredse online, fordi at ham, de har fundet til at spille He-Man, han er ikke, du ved, han har ikke sådan nogle her biceps, ikke? Hvad for noget? Det skal han da have. Prøv at høre, hvis de skulle finde en skuespiller, der rent faktisk lignede en He-Man-figur, ikke, så ville vedkommende jo ikke kunne bevæge sig på skærmen. Så de har fundet sådan en eller anden ung gut, der er ret buff, og jeg synes, at for hvad jeg kan se, jamen, Battle Cat og hele lortet er med, ikke? De går all in. Jeg har set sådan noget, hvad fanden hedder det, sådan noget artwork for Snake Mountain, og alle de der ting. Altså så er det Jared Leto, der skal spille Skeletor. Den har det kan jeg ikke. Det tror jeg sgu egentlig er meget fint. Altså, det var faktisk det, jeg bedst kunne lide ved den første, altså 80'er He-Man-film. Det var, at Skeletor var fedt lavet. Han var rent faktisk uhyggelig, fordi at han var sådan halv skelet, halv menneske, ikke? Jo, han var sådan en zombie. I stedet for, at det bare var sådan en hvad hedder det, Ghost Rider, skeletdimmer, der sad og bevægede munden, altså. Ja. I must destroy He-Man. Se, jeg har fået et nyt He-Man-sværd. Kan man se det? Hvor er det? Der, jo, ja. Hvor er kameraet? Sådan, the power sword. Ja, så nu er jeg 2. Sådan, man kan ikke få nok. Nej, så åbenbart er plottet for den nye film indtil videre, at prins Adam, han er sådan lidt Clark Kent-agtig, blevet sendt til jorden, og har sådan en mundane job som sådan en kontornuser.
Og så har han faktisk lidt glemt sin baggrund, og så skal han ud og finde det her power sword for at connecte med sin hukommelse. Så han går på sådan en quest, og så ender de tilbage på Eternia, hvor at de så skal duke it out med all the bad guys. Okay, så basically den første Thor-film. Ja, noget af den dur. Men der Nå, blev det Thor, virker- han er Thor. Ja, okay. Ja. Så Ja. Thor, men med amnesia. Ja, Thor, ja. Ja, det tror jeg, det er nok meget godt. Ja, altså jeg holder ikke vejret umiddelbart, fordi jeg havde egentlig håbet, at de bare lod jorden være. det fuckede rimelig meget op i første omgang. Og Jeg behøvede de ikke ikke havde penge. De havde ikke penge til en anden planet. Ja, jeg ved det godt. Det er også skrækkeligt, ikke? Altså, de har jo sikkert Jo. brugt en masse penge på Dolph Lundgren, og så har de ikke haft noget budget, men det var sådan lidt, det havde jeg egentlig håbet, de ikke havde gjort. Det skulle bare foregå derhenne. Eternia og ikke andet. Det er sgu Men så sådan var det lidt... også noget... Hvad fanden skete der også for alle de der mærkelige characters, der så kom med? Ikke? Man ville bare se dem, man kendte fra legetøjsfigurerne, men i stedet så fik vi fucking Wildor. Jeg skulle til at bringe Gwilder op før, fordi at de ikke havde råd til at lave en battlekasse. altså, Ja, eller eller en Orko. Orko. Ja, nej, et spøgelse. Ej, det er lidt for kompliceret i 1986. Hvad med en lille trold? Vi kan jo eventuelt låne nogle rekvisitter fra Critters-filmene. Okay. Ja, eller Willow. Eller bare Willow, og så giver man et par på hovedet, så har vi Gwilder. Nu bliver jeg nødt til at gå ind og se, om det er den samme skuespiller. Man ved det ikke. Surprise. Ja. Nå, men fedt. Nå, så fik vi startet ud med He-Man og hele lortet, mand. Så kører vi. Nå, men så måske skulle du lige præsentere dig selv, så vi ved, så folk ved, hvem det er, jeg sidder og snakker med. Hej, jeg hedder Dennis, og jeg bor i København. og jeg spiller guitar i... Nå. Og legemorder. Og så nogle gange spiller jeg også guitar i forskellige bands, og jeg har kendt Thomas i mange år. Ja, det må være siden... jeg tænker, vi må være tilbage på sådan noget 96, 97. Jeg tror næsten, ja, det passer nok meget godt. Altså, jeg kan i hvert fald huske, at du var 15 år. det ved jeg ikke, hvad man må snakke om, så klipper du det bare ud. Og tatoverede hele min arm, fordi at jeg skulle have en sej tatovering. Og der var jeg så ikke 15. Okay. Der var jeg lidt ældre, men ja, der var jeg lærer. Ja. Det var back in the day, mand. Ja, det er rigtigt. Jeg har jo mødt dig før. Vi var jo begge to til de her guitarnørdede, clinics og sådan nogle ting, og også mange af de samme koncerter. Hver gang der var en Steve Vai eller en Yngwie Malmsteen i byen, så var vi det samme sted, ikke? Så. Jamen, jeg tror måske, altså om det kan passe, måske første gang vi har mødtes, det var til den der Yngwie Malmsteen guitarklinik inde i O. Jensen. Det var i 96. Ja, for der var jeg der ikke. Nå, okay. Fordi jeg var vist nok, jeg kan ikke huske hvad, jeg tror jeg var i udlandet, og jeg var også rimelig knotten over det. Fordi så kunne jeg ikke møde den svenske adelsmand, som sikkert har været en kæmpe krukke, men det ville jeg jo gerne have oplevet. Men der var jeg der faktisk ikke. Det var seriøst, det var så awkward, kan jeg huske, fordi altså manden han kom jo 1,5 time for sent, ikke? Og alle sad jo bare legnet op og ventede, og så dukker han bare op, sådan godt stiv. Der var blevet stillet en sådan stol op med et bjerg af plekter og 2 elefantbajer, ikke? Og så kommer han men er vel svensker? Så kommer han ind med en bajer i hånden, ikke? Og der var helt stille. Ja. Så siger han bare, skål. Så går han over og sætter sig, og så begynder han bare at shred guitar. Og så det er jo i sig selv det er noget af det mest høflige, han nogensinde har gjort. Han sagde skål. jo, men så mellem hver hans de her shred sessions, så kunne man stille ham spørgsmål. Men der var aldrig rigtig nogen, der havde nogle spørgsmål til ham, eller ikke turde. Ja, og jeg skulle til at sige, at de nok været bange for ham. Ja, så de få gange, der var nogen, der så stillede ham et spørgsmål, så var det som om, at han bare kiggede på dem, som det var nok det dummeste spørgsmål, nogen nogensinde har stillet. Ja. Han var ret fed i 90'erne. Bogstaveligt talt. Touché. Han var en kraftig mand på det tidspunkt. Ja, det var før han fik vitaminpiller og sådan noget, ikke? Eget brand. Har du fået dem? ja, jeg har unleashed the fury. Nej, jeg har sgu ikke fået ingen vitaminer
Det skal jeg lige huske at skrive på min ønskeseddel til jul. Yngsempik. Ja, masser af Yngve Edition. Jeg har jo sådan forskellige sætterhylder og sådan noget. Det går jo meget fedt lige at have et glas Yngve Malmsteen vitaminpiller stående. Det fede var, jeg så et interview med ham, hvor han siger, at han har altid gået enormt meget op i sundhed. Og jeg så dig i pumpehuset på Seven Science Turné, der gik du ikke så meget op i sundhed igen, tænker jeg. Du lignede et æble på 2 tandstikker, altså. Jamen, jeg kan huske, at der var vi inde og se ham. Det var sådan noget i sådan noget Alchemy, eller den der Unleash the Fury. Der var det sådan, hvor hans produktioner virkelig begyndte at gå ned ad bakke. Ja. Og der kan jeg huske, vi så ham inde i Amager Bio. Ja. Og det var ikke særlig... Der lavede han sådan den fede, du ved, hvor guitaren skulle om bag, og så står han og liger, og så vender han så om ud mod publikum, og så siger det bare, og så ryger maven ud af de der læderbukser, ikke? Og så er det bare lige at vende sig om igen hurtigt, ikke? Der havde han simpelthen glemt sit korset. Det var fordi, han havde prøvet at klæde sig ned i den samme, den der leopardjakke, som han er på Trilogy-albummet, ikke? Ja, okay. Altså, man må jo give ham, at jeg tager sgu hatten af, for han prøver, ikke? Men ja, jo. 90 Yngve, han var noget ganske særligt. Det var han. Jeg synes, han var pisse sej også. Han var bare en kæmpe nar over for alle og sådan noget. Jeg synes, det var pisse sej. Ja, han er jo stadig. Altså, nu er han bare blevet høflig, ikke? Han har jo lært et eller andet, sådan, okay, vi skal balancere på denne her side af, hvordan jeg taler. Bare så jeg ikke bliver uvenner med for mange mennesker, ikke? Så han er blevet lidt mere business savvy. Men ja, og jeg forestiller mig også, efter han skulle på tur med, hvad var det, Steve Vai, og... Jamen først var han jo med på det der G3-halløj. Ja. Men så lavede de jo det der andet, det der, hvad hedder det, sådan noget... Axe Gods eller et eller andet, jeg kan sgu ikke huske det, hvor det var med Nuno, Zakk Wylde. Generation X. Yes. Ja. Yeah. Nuno, Zakk Wylde tog Sinabassi og Steve Vai og Joe Satriani og Yngve Malmsteen. Var det ikke sådan? Ja. Jo, noget af den dur. Men nu kom jeg helt væk fra, jeg fik snakket dig væk fra, du spiller guitar i nogle bands, og... Ja, du fik ikke snakket mig væk. Det faldt helt naturligt over på at snakke om Yngve Malmsteen. Det er rigtigt. Men, ja. Så hvad så? Du spiller i nogle bands? Ja, og det er inden for rockgenren, kan jeg godt afsløre. Nå, jeg havde troet, det var sådan noget smooth jazz eller et eller andet. Nej, det har jeg ikke lært endnu. Der skal man mere op i alderen. Jeg er så gammel er jeg heller ikke endnu. Det kommer. Sådan en hollow body og så noget smooth jazz. Ja. Så nej, jeg spiller med forskellige, ikke særlig danske bands, men ja, hvad spiller jeg egentlig i lige et øjeblik? Ja, nu er der... Jo, havde du ikke gang i noget med hende der fra Runaways på et tidspunkt? Var du ikke på tur med hende? Jeg har været live-guitarist for Cherie Curry i 2 år. Okay. Det er jeg ikke mere. Nej. Hun har lavet et nyt band, som hovedsageligt er hendes søns band. Så det kan man måske godt lidt forstå. Hun vil gerne have sin søn med på tur, og han havde et band. Ja, okay. Så det er jeg ikke mere. Og så spiller jeg stadigvæk med Warrior Soul. Det er lang tid siden, jeg har været ude at spille med dem. Vi sidder og laver plader lige nu. Og det var sådan noget omkring, da der kommer den her pandemi, og man lige pludselig ikke må komme udenfor, og sådan noget. Så gik alting i stå. Og jeg var 3 dage fra at skulle på tur med Warrior Soul, da alting blev lukket ned. Og så siden der, så skulle man jo finde på et eller andet at lave. Så der startede jeg med at snakke med forskellige folk. Hvad skal vi så lave? Vi må ikke gå ud for en dør, vi må ingenting. Så kan vi lave nogle plader online, ikke? Så det gjorde jeg med, for det første, nogle englændere, som vi så lavede band ud af, der hedder The City Kids, og det spiller stadigvæk. Det er også sidste gang, jeg var ude at spille, det var med dem faktisk. Det var forrige weekend, og det foregår hovedsageligt i England. Okay. Og et andet band, der kom ud af det, var Trading Aces, med en fyr, der hedder Frank Meyer, som er amerikan. Og der er også Ivan fra Warrior Soul, spiller trommer i det.
min gamle Alice Cooper tribute band ven Bjarne, han spiller bas. Og Niklas fra Wolf, han spiller også guitar. Så det er sådan lidt svensk, spansk, amerikansk, dansk samsurium. Det lyder også som en Manu Chao-band. Ja, det er det sgu også lidt. Altså, det er nok det tætteste på, jeg kommer at være et garageband. Nå, jeg tænker mere sådan det... world music. Nå, ja, men det bliver sgu også. Der er ikke så meget retning i det. Og så alligevel, så kommer det til at hænge meget godt sammen alligevel. Så altså, jeg kan ikke lade være med sådan at tænke lidt på sådan noget som de der gamle sætplader med Ahmed og Dweezil Zappa, altså hvor det hele var sådan lidt up in the air, ikke? Og hvad er det egentlig, de vil? Men så hang det måske meget godt sammen alligevel. De vil åbenbart bare lave lidt af hvert, og det gør vi også. Og jamen, det var sådan de to bands. Shameless, Tyskland. Yeah. Det var også sådan noget, nu sidder vi stille, hvad skal vi lave? Og det har så ledt til, at vi har været på tur, og efterfølgende, hvor jeg så joiner Cherie Currie, det var på grund af Alex Michael, der spiller bass i Shameless, fordi han havde lavet et band til hende, hvor han selv spillede bass også. Og så fik vi en fyr, der hedder Danny, med på guitar fra Raygun Rebels, og en fyr, der hedder Markus fra... jeg kan ikke huske, hvad hans band hedder. Det er et tysk band. Men det blev så backing band for hele den tur, hvor vi først og fremmest skulle spille Cherie Curries hovedsæt, men også opvarmningssættet, som så var Shameless-sangen og Tough-sangen, fordi Stevie Rachel blev fløjet ind på USA. Okay. Så det var sådan en 3-1'er, hvor man fik lov til at spille godt og grundigt hver aften, og det var mega fedt. Ja. Så der kunne man både få lov til at være sådan lidt, hvad kan man kalde det, supporting statist i baggrunden for det her kvindelige ikon, men også samtidig så få lov til at spille en hel masse glam, og meget fint glam, ikke? Så det synes jeg var mega sjovt, og det faldt mig også meget naturligt, fordi at jeg voksede ikke op og hørte Pearl Jam, så det var meget lige til højre benet. Så det var meget fedt at få lov til det. Så på en måde er jeg også lidt med i Tough, og så alligevel slet ikke. Nej, okay. Ja, men det er sgu da fedt, mand. Jeg synes, den første Shameless-plade, synes jeg, altså den husker jeg, den synes jeg var ret fed, da den kom ud, fordi at den netop var sådan, jeg synes faktisk, den var alt det, som sådan noget som Pretty Boy Floyd burde have været. Altså, sangene var bare bedre skrevet og bedre produceret. Jamen, Alex er god til at skrive sange. Altså, det der helt bubblegum-agtige 80'er glam, hvor altså han er meget, han er rigtig god til, han kender sit, hvad kan man kalde sådan noget? Han har grundformen i orden, fordi det er ikke noget, han har skulle lære, han kommer selv fra det, ikke? Altså, jeg har jo set billeder af Alex som 13-årig, hvor han løber rundt og hænger ud med Kiss og sådan noget, ikke? Altså, så han har vildt det hele tiden. Jeg fik også en meget sjov historie at vide af ham. Nå, nu kommer den her, det ved jeg ikke, om det er meningen, jeg skal fortælle den til nogen, men da han gik i folkeskole, der tjente han penge på at sælge sådan nogle plakater, Kiss-plakater fra forskellige blade, som han har taget ud og så løbet ned og fået kopieret på kopimaskinen. Det skulle da smart. Og der lå en pigeskole på den anden side af gaden, hvor han havde fundet ud af, at pigerne ville rigtig gerne have Kiss-plakater. Så det han gjorde, det var, at han gik full drag og klædte sig ud som en pige, så han kunne gå ind på skolen for at sælge de her plakater. Altså det er også for at give hans mindset er, at der er ikke noget, man ikke kan. Man skal bare finde vejen ind, ikke? Det er fedt. Det er fedt. Ja, det er meget blæret. Altså. Det er en rigtig gøjler. Men han har også nu, altså han har baglandet i orden. Han ved, hvordan man laver det her autentisk, men han er også rigtig god til at sætte ting op og få ting til at ske. Og også sådan noget som produktion og sådan noget. Shameless-plader er sgu altid, de lyder sgu godt. Altså, der er ikke, nu sagde du selv Pretty Boy Floyd, der har været nogle år, hvor de nok lige har sprunget produktionen over, fordi de også selv vil have nogle penge og sådan noget. Ikke? Der er han mere sådan, han vil gerne bruge pengene på, at det bliver ordentligt.
Så det er sgu meget rart, at det giver en eller anden tryghed. Jeg behøver ikke sådan at være bekymret for, når man sender nogle guitar til ham, eller man har indspillet et eller andet, og så, nej, jeg håber, at det bliver godt. Det skal nok blive godt, for det sørger han for. Så det er ret fedt. Det er ret fedt at spille med ham. Og der kommer også noget nyt her. Næste år forhåbentlig. Så det er lige nu, der er det lidt... Ja. Så lige nu, der er det sådan lidt... altså den der pandemi, der fik jeg jo lavet utrolig mange plader. Jeg tror, jeg lavede 8 eller sådan noget med forskellige bands og forskellige konstellationer. Og så nu her i år, så har jeg kommet udgivet en single sammen med The City Kids. Og det har egentlig også været meget rart lige at trække vejret, fordi at jeg var selv, altså jeg tror, City Kids har eksisteret siden 2020. Og der er, jeg skal se, om jeg kan tælle det, 2 fuldlængde albums, så er der en EP, men den er længere end det første fuldlængde album, fordi der er 9 numre på. Så det regner også som en fuldlængde album. Så var der en fuldlængde album af covers, der hedder Shit That We Like, som var en bonusdisk, man fik med, når man købte det første album. Og så er der 2 almindelige EP'er med City Kids efterladenskaber fra de 2 hovedalbums. Og så er der også en Motorhead cover EP. Og så er der kommet en single, som er Backyard Babies Friends, der er lavet cover af, hvor vi også har Danny McCormack fra Wild Hearts med, ex-Wild Hearts, og Corey Clark fra Warrior Souls synger også på den, ligesom han gjorde. Han synger det samme, som han gjorde på den oprindelige. Og sådan forskellige folk, som vores forsanger er venner med over England. Så det er super produktivt. Altså det har egentlig været fint ikke at være særlig produktiv nu her. Men vi mangler at mixe ting, så er der igen en fuldlængde cover CD, en fuldlængde album og en EP på 4 numre. Okay. Så det er sådan noget, når det er mix, så kommer det helt på en gang, og det er også pisse uproduktivt og mega dumt, fordi du sælger ikke noget, men det er meget rart bare at kunne sige, ja. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sådan et eller andet minde, og det kan godt være, at jeg er helt galt på den, men havde du en eller anden form for noget samarbejde eller tilknytning til Zodiac Mindwarp på et tidspunkt? Vi turede meget med dem, og Cobalt Stargazer, han spiller også guitar solo på Boosound på Starwars-pladen. Cobalt Stargazer? Ja. Det er fandme et vildt navn. Det er det fedeste navn. Så hele Zodiac Mindwarp var ned i vores øvelokale, for at han skulle indspille det der solo, fordi de skulle til lufthavnen bagefter. Vi havde spillet på Stengade, tror jeg, eller sådan noget. Og folk var pænt bagstive, og Zodiac himself, han havde hugget cykelklokken fra vores bassist cykel, som han havde sat på sin finger i stedet for, så han gik rundt der og sagde ding ding i sin lange læderfrak, der var fuldstændig lappet med gaffatape fra top til tå. Og så en lille klud, der stak ud her, til når han skulle dubbe sig og svede på panden, som der så havde kæmpe hagekors på. Ja, det var meget... han kunne godt lide at provokere, for at sige det mildt. Så ja, det var spændende tider. Men jo, der var en... ja, man kan jo ikke sige, at jeg havde sådan en forbindelse, men vi spillede mange gigs, og vi var også på tur med dem. Til Hells Angels hovedkvarter i Oslo, hvor vi supportede dem også. Det er sådan en klubfest, ja. Så man kom lidt omkring, ikke? Og prøvede nogle ting, som man måske ikke havde prøvet, hvis man ikke havde hængt ud med Zodiac Mindwarp. Og der var en gang, hvor jeg også blev spurgt, om jeg havde lyst til at komme og arbejde til sådan en eller anden bikerfest. Ja. Og så blev jeg spurgt om, at jeg tog betaling i narko, ikke? Og jeg var sådan, nej, det er okay, jeg kan ikke den dag. Desværre, min udlejer, han er jo røvsyg, så han kan ikke betales i narko. Han vil have penge. Ja, præcis. Ja. Jamen, det er seriøst for dumt, mand. Jeg gik og ledte, og jeg kunne simpelthen ikke finde den. Jeg gik min CD-samling igennem, fordi jeg ville bare godt have den med her, men jeg har ikke kunne finde den. Men jeg har jo stadig din Rising Fars skive
Wow. Så Den det har var jeg. dig, der købte den nede hos CD-smeden. Det kan du tro. Jeg købte, Der var kun solgt én. seriøst. Ja. Nå, mystery solved. Okay. Jeg købte jo, altså alt der var guitar, ikke? Ja. Det var også noget, så kan jeg huske, at jeg kom ind, og så var der den der fucking grimme frø på, Simpsons. mand. Ja. Hvad er det? Ved du, hvorfor den var grøn? Nej. Det var, fordi printeren var gået i stykker. Det var meningen. Så hjemmelavet var det. Det var ikke meningen, den skulle være grøn, men der var ikke mere gul farve i printerne. Nå, så må vi bare gøre sådan her. Nå, men det... Var der ikke noget, du planlagde en opfølger, som skulle hedde Passion for Daycare eller noget? Jo, Passion, hvad var det? Noget med Daycare i hvert fald, men jo, det kan godt være Passion and Daycare, tror jeg faktisk, det var. Det blev ikke lige til noget. Det kan jeg stadig nå. Ja, Nu er ja. jeg blevet mindet om det, ikke? Præcis, det er aldrig for Jeg skal sent. lige vise dig noget i øvrigt. Jeg har fået nyt lektor. Ja, Jeg kommer lige om lidt. ja. Jeg ser engang, hvor jeg kan finde det. Okay. Det er bare, nu startede vi ved at snakke så meget med min Malmsten. Jeg sad og blod på en af hans pligter, så fik jeg grinet lidt, og så lavede jeg det her. Shit, kom. Ja, det er jo helt identisk. Hvor fedt. Ej, hvor Yes. godt. Nå, men det var Så da jeg tror, sødt. mit næste projekt, det bliver at lave et Steve Vai-plekter på samme måde, ikke? Jamen, så Bare begynde skal at jeg, kopiere. okay, så vent lige, så kommer jeg tilbage lige om lidt. Fordi vi var jo som sagt inde og se Steve Vai, og så knægten der, han fik hans plekter, som han havde brugt til hele koncerten. Og det var jo sådan mægtig fint. Der er jo med en hobbykniv der ridset godt igennem Så i man det, ikke taber det, og ja. Ja, altså det var jo fancy. Det var fandme også sejt, at de bare siger, ja, kom, vi gør plads til ham, og Steve Vai kommer ud og siger, hej, alt det der, man hold kæft, det Det er for var opleveren, så, altså. det var så sødt. Altså det var meget hurtigt, Ja. fordi at de var, altså de havde bare travlt derinde i Amager Bio med at tømme stedet ud, ikke? Så Jo. der rendte bare folk rundt, og alle skulle bare ud. Og så kunne man se, selv, altså så kom Steve Vai ud, og så hans, whatever, road manager eller sådan noget, han fik også lige sådan, der kom der en af de der ansatte over til ham, ikke? Og så kunne man se, det var sådan noget, okay, kom nu. Ja. Så, men han tog sig tid, og det var skide fedt, og knægten fik nogle billeder med ham, og vi fik lige hurtigt Det er mega snakket lidt om David Lee Roth og Yankee Rose introen, fordi at det er nok den, der fangede knægtens What? Yes. Well, let me roll. I want you to someone and take a look here. Whoa! Wow! Og den er så pæk, den intro, det er så fedt, altså. Ja, det tror jeg stadigvæk er min yndlings 80'er-plade. Det er Eat 'Em and Ja. Smile. Altså, det er den ultimative shred bubblegum-plade, hvor sangen også fungerer, ikke? Altså, jeg ved godt, folk siger, jamen Van Halen, men de Van Halen-plader, jeg synes er bedst, de er stadigvæk i 70'erne. Jeg synes ikke, 80'erne gjorde Van Halen en særlig stor tjeneste, men det virkede rigtig godt for David Lee Roth. Og hvis jeg tænker over det, jeg tror aldrig, jeg kan ikke komme på en eneste David Lee Roth-plade, der ikke er god. Altså skulle det måske være sådan noget, når vi kommer op i sådan noget Filthy Little Mouth, den var sådan lidt bob. Det var ikke hele vejen igennem, jeg synes, den var så fed. Men så synes jeg, den der DLR-band, der kom i... Ja, okay, med jeg Slam spillede Dunk, lidt meget. den Var det John Five, Awkward der spillede silence. guitar på den? Ja. Øhm, Tak for lort internet. Du kan ingenting. Jeg tror, det var John Five, der spillede på den der DLR-band, men Filthy Little Mouth er jeg sgu lidt i tvivl om, hvem det var. Det var det måske Joe? virkelig ikke så vigtigt. Nej, jeg har lyst til at Det sige, har det ikke måske var det Joe Holmes eller sådan en eller anden? Det har i hvert fald ikke stået ud. Den havde jeg faktisk glemt fandtes. Men ja, det er heller ikke en plade, jeg har hørt særlig meget. Så ikke at den var dårlig, men der var ikke, der manglede lige en guitarist, som fangede min opmærksomhed også. Ja. Jeg ved ikke, med David Lee Roth, der vil jeg gerne have, at de to ting hænger sammen.
Ja, det var jo Joe Holmes, der jo overtog Jason Beckers rolle, efter han var blevet syg. Nå, Det så er er det altså sgu også, nok ham, der spiller på pladen. ja. Men altså, det er altså også bare nogle sko at fylde ud, ikke? Jeg mener stadig, at soloen i Showtime er noget af det mest åndssvage, jeg nogensinde har hørt. Den er så vild, den solo. Ja, den er ret god. Mm. For at sige det på jysk, ikke? Og den er okay. Den er skitbra. Nå ja, du bor i Sverige nu. Jamen, Ja. så er den skitbra. Ja. Jamen, der er jeg sgu lidt jaloux på din søn, altså. Så næste gang Steve Vai kommer til Danmark, så må du lige skrive til ham, at du har en ven, som muligvis også er på spektret, og som godt vil have samme behandling. Yeah. Altså, jeg kan låne min egen søns solsikkesnor, så det ser mere autentisk ud. Ja, det er min søn. Så kommer det næsten til at som være den der Menace to Society, hvor at, hvad er det, knægten er far til den voksne. Ja, det er meget kompliceret, men han var jo hurtigt ude, ikke? Jo. Jeg kan huske den der, hvor han bare giver ham skideball, fordi han kommer for sent hjem, eller hvad det er for noget. Ja. Og der står bare sådan en lille dreng, ikke? Jeg siger til dig, søn, skal du bare høre efter? Det er rimelig folk. Den kunne jeg egentlig godt se snart igen. Ja. Den var sgu ret sjov. Jeg har også haft lyst til at se Freddy Got Fingered. Den har jeg set med jævne mellemrummer igennem årene. Daddy, would you like some sausage? I'm the backwards man. Ja, den er jo så håbløst åndssvagt, så det kan aldrig blive gammelt. Altså, den er tidsløs på den der måde, ikke? Hvor det er bare så idiotisk, som det overhovedet kan blive. Hvis du er lidt irritabel den dag, så bliver du fucking irriteret over den her film. Jeg kan huske, der lå inde i København, der lå der sådan, hvad hed den? Jeg har lyst til at sige, den hed Laserdisken. De solgte DVD'er. Ja, solgte DVD'er. Den lå nede i pisseranden. Men det var, de sådan importerede, så tit fik de sådan film, der måske var i biografen i København. Ja, så det var huske, der var noget lusket der. Du kan også få de der thailandske, sådan noget som ens onkel havde købt med hjem fra Thailand. Så kan du se de her film, hvor de var totalt smadret, der var thai-undertekster og sådan noget, ikke? Og de kom først om 3 år. Men der kan jeg nemlig huske, så indimellem, så gik jeg ind, og så fandt jeg nogle, det så lidt eksotisk og nyt og spændende ud, en eller anden film, eller et par film. Og så inviterede jeg nogle venner hjem til videoaften. Og der kan jeg huske, at jeg havde købt Freddy Got Fingered. Og jeg havde ingen anelse om, hvad det var, jeg ligesom skulle se, andet end jeg formodede, at det var sådan noget lidt American Pie-humor. Ja. Og 3 minutter ind i filmen, hvor han bare sidder og propper en kæmpe sandwich ind i hovedet, og det vælter ud af munden på ham, og han løber tværs over en mark for at dingle en hestediller, ikke? Så var jeg sådan, okay, det bliver vildt, det her. Jeg kan bare se dig for mig sidde der i sofaen, og bare sådan et lys, der rammer dig i ansigtet. Sådan helt Blues Brothers-agtigt. I have seen the light. Det fede var, at så kom jeg hjem en dag, så havde min far siddet og set den. Og jeg tænkte sådan, gud, det var sgu meget god, den der. Den var god alligevel. Okay, fedt. Ja, okay. Det var da en fin handling. For at sige det på jysken, det var da en udmærket handling, den havde. Men, hvad er det med dig i jysk for tiden? Jamen, hvad sker der der? Nu er jeg også tættere på, end du er, så det kan være, at det... Ja. Det kan være. Der bor sgu så mange jyder. Der bor så mange jyder her i København. Pibler ikke. Det var sjovt. Min storebror, han var jo way back, så var han lidt sådan en typen, der var sådan, hvad så, mand, du er sådan en rigtig jyde, var, ikke? Men nu har han jo så været gift med en jysk kvinde i rigtig mange år, og han er jo den dag i dag typen, der siger møgn til alting. Og ikke okay. Bor han så også på heden? Han bor eller andet pokker fanden i Vold derovre, ikke? Jeg ved ikke engang. Okay, hvor. Så det er hvor at postnummeren begynder med noget med 6.000, og så deroppe af. Noget den dur, ja. Perfekt. Så der var sådan, det var lidt paradoksalt, ikke? Så render han rundt og siger møgn.
Ja, jamen, altså vi Ja. bliver jo alle sammen ældre, ikke? Og det vi synes var fedt engang, det synes vi ikke er fedt nu, og det vi synes var nederen engang, det synes man lige pludselig er mega fedt. Hvor jeg har jo haft midtlivskrise siden jeg var 25. Og, Ja. og jeg kan huske, der var en dag, hvor så spillede Sultans of Swing i radioen. Og så tænkte Blev jeg, du lidt rørstrømsk? det var sgu et meget fedt nummer. Og så stoppede jeg mig selv og sagde, så nu er du blevet gammel. That's it. Når man synes, Dire Straits er fedt, så er man gammel. Altså, jeg har muligvis haft en aften, hvor jeg ikke lige vidste, hvad jeg skulle foretage mig, og så hørte jeg Moonlight Shadow. Og så tænkte jeg, det er stærk solo, mand, den lærer jeg skulle lige, så jeg havde brugt en hel aften på at lære solo til Moonlight Shadow. Så jeg føler det, 100%. Og det er bare sådan et nummer, der er bare sjæl i det, ikke? Det kan jeg bare noget af det der. Jo. Ja. Men jo, altså... Ej, hvor er vi gamle, mand. Ja, i dag, der vaskede jeg tøj, og så gik jeg og lyttede til Huey Lewis and the News. Jeg tror næsten, at... Ej, jeg kan ikke helt være med. Jeg har for på vinyl i øvrigt. Det er et fedt album. Men ja, det er mega fedt. Jeg gik og hørte en blanding af Ram Jam, CC Top og Bad Company. Men det er stadigvæk, det er ikke... Altså, prøv at høre, jeg synes Christopher Cross er fedt nu til dags. Gør vi os selv en tjeneste lige nu? Skal det her lægges ud nogle steder? Nå, lad os komme tilbage til at snakke om Steve Vai og Øgve Malmsteen og sådan noget. Har du set ham der, han er blevet sådan rigtig kendt nu, Rick Beato? Ja. Ja, han interviewer alle mulige musikere. Så havde han Christopher Cross ind, og så sad jeg bare og stenede en eller anden aften. Og så begyndte Rick Beato at snakke om, hvor undervurderet en guitarist Christopher Cross egentlig er. Og jeg tænkte sådan, what? Ja. Så gik jeg ind, og så begyndte jeg at lytte til nogle af hans soloer. Og den mand, han spiller helt åndssvagt. Mm-hmm. Altså, man skal ikke tage fejl af ham. Altså, han ligner jo en, der bare kommer ned i den lokale, det ved jeg ikke, minigolfklub. Men han kan fandme flytte pølserne. Han er virkelig sej. Ja, altså. de kunne godt tænke, de her gamle støder, altså. Nu ser du også Mark Knopfler, ikke? Det er jo overhovedet ikke nemt at spille. Altså, det er jo virkelig svært. Også det samme, altså nu. Jeg spiller lige PT, eller er ved at øve op med sådan et jamband, hvor så kan vi ud og spille nogle bikerfest og sådan noget. Og der er også Black Betty på programmet, ikke? Og jeg tænkte, fedt. Den klasker det lige sammen, det gjorde jeg overhovedet ikke. Det tog flere dage. Den der skide sammen med alle de breaks, ikke? Og så det der udgangspunkt, der hedder country i stedet for pentaton bluesrock. Fuldstændig handicappet, indtil man sådan fik det ind under huden. Så det var fandme svært at lære. Altså, jeg ville have nemmere ved at lære Rising Force, end jeg ville have ved at lære soloen i Black Betty, ikke? Så det var meget sjovt også at få sådan en lille klap med en vognstang. Du skal ikke grine af de gamle, fordi... Men så må du krydre nogle af de numre der med lidt af dit eget flair, ikke? Jo, det gør også faktisk. Black Betty, der blev så begejstret for soloen, som den var, så den har bare lært note for note. Der er også nogle, altså sådan noget, spiller The Final Countdown, det er også note for note. Der er nogle af de der ting. Whitesnake, Here I Go Again, note for note. Tosh med CC Top, der er måske lidt mere løs i betræk, fordi der har jeg ikke sådan en historisk, hvad kan man kalde det, der er ikke følelsesmæssigt forbundet med det fra barnsben, hvis det ikke er nogen mening. Så der tager jeg lidt mere nemt på det, ikke? Og Sweet Home Alabama, der er jo nærmest bare, det ved jeg ikke, hvad jeg skal endnu. Nej. Så det minder mig om, jeg kan huske way back, så havde jeg været i byen i København, og så endte jeg inde på, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder, men anyways, så spillede sådan Gasolin coverband med Kasper Damgaard. Ja. Og jeg er en af de der, jeg har aldrig rigtig fattet sådan hypen med Gasolin. Jeg tror, at man skulle have været for den generation. Ja. Og så var jeg inde og se det her, ikke? Og han
shredded the fuck out of alle de der sange, og det lød bare som Van Halen. Altså, jeg Jamen, det tænkte, er jo også, jeg skulle lige til at sige, at han har vel bare tabet sig gennem hele lortet. og jeg var bare sådan, jeg husker ikke, at Gasolin lød sådan her. Så det var røvfedt. Ja. Så jeg gik hjem. Du skulle hjem og have en plade. Nej. Ja. Så sad jeg der og tænkte, nå, okay, han har i hvert fald spejset det op med sit eget. Det kan man også godt slippe heldigt afsted med i 2025 eller 26 eller hvornår det nu er, ikke? Det kan, nogle ting kan godt blive lidt gamle, altså. Ja. Og det der meget, ja, det vil jeg faktisk gerne have hørt det der. Altså, jeg kan bare huske Kasper Damgaard fra det her Van Halen Jam på det gamle Tex, ikke? Hvor fuck mand, han spiller fuldstændig ligesom Eddie Van Halen, altså, og ja. Han var vild. Der var jeg sådan meget. Så det var også note for note, men det var fedt, at det var note for note, ikke? Ja. Så ja. Men det var meget sjovt, at du lige bragte ham op. Glemt alt om. Ja, han var fandme vild, altså. Jeg var også ret imponeret. Det var sådan en, der var flot lidt under min radar. Ham her, hvad hedder han? Søren Damgaard? Kan det passe? Ham, der spiller for Glenn Hughes? Eller Søren Andersen? Søren Andersen, jeg ved ikke, hvor Damgaard kom ind. Ja. Søren Andersen. Og så kan jeg huske, der var han udgav sin soloalbum for et par år siden. Ja. Og så hørte jeg og tænkte, hvem fanden er det her? Det er jo røvfedt det her. Det lød som sådan en. Der var lidt Joe Satriani over det, men der var også nogle andre elementer, men det var super fedt. Meget sådan melodisk. Det gik ikke bare op i at shredde derud af. Nej, men det har han sgu altid været god til. Altså, han spiller fedt, men du spiller fedt, hvis du spiller med Glenn Hughes, ikke? Og det er også ham, der spiller med Jesper Binzer. Jesper Binzers soloplade, det er også ham, jeg tror også, han producerer det hele. Altså, han har jo et studie inde i København. Jeg tror, han laver, uden at, jeg siger bare et eller andet, ikke? Men det føles som om, det er ham, der laver stort set alle danske bands, der kommer fra København over mig. Ja, okay. Så han er ikke kun god til at spille guitar, han er også god til at producere musik. Ja, han har sgu da været med Glenn Hughes ret længe. Ja. Glenn Hughes, han har været sådan 200 år gammel, eller sådan noget. Ja. Jamen altså, jeg så også tænker, okay, hvad var det Burn med Deep Purple, der var den første, han har jo lavet noget før også, ikke? Altså, Trapeze. Trapeze, det er rigtigt, ja. Ja, og så var han inde over noget Black Sabbath på et tidspunkt. Og så var han inde over altså, det er jo næsten John Nohms Face the Truth. Det er en kongeplade. Ja, den er mega fed. Ja. Altså, jeg tænker lidt som det er jo nærmest Alice Cooper tidslinjeagtigt, ikke? Altså, det må det være. Hvor han sikkert er startet i 69 eller sådan noget, udgivet sin første plade. Jeg ved det ikke med Glenn Hughes, hvornår at noget af det der ældre. 11 år gammel eller et eller andet. Ja, eller også har de været, ikke været 11 år gamle, så de var meget gamle. 44. Ja. Altså, Alice Cooper, han ser jo også han er blevet ældre, men han er ikke blevet 52 år ældre. Altså, Nej, han holder sig sgu ikke meget godt. Altså. Ja, nogle gange så mistænker jeg, fordi både Glenn Hughes og Alice Cooper er jo sådan nogle, der sådan way back levede ret hårdt. Altså Alice Cooper, det var fandme nogle stoffer, der røg indenbords. Og med Glenn Hughes, han har jo selv fortalt, at han havde en seriøs heroin-addiction. Og nogle gange så undrer jeg mig, om det er det, der har holdt dem sådan evig unge. Det kan da godt være, hvis man ligger i læge lang tid nok, ikke? Eller man stopper i tide. Så det er en god idé at gøre det et stykke tid, og så stop. Fordi så har man. Ja, altså Alice Cooper, nogle af de der historier, jeg ved ikke, om du har set den film, der hedder Super Duper Alice Cooper, det er sådan en dokumentar om hans 70'er tid, ikke? Hvor at han siger, jamen når han stod op om morgenen, så kastede han blod op, og så havde han en hel kasse øl, han gik rundt med hele dagen, så den var tom, og så fik han en ny kasse øl. Han gik bare hugget ned, og det fandt jeg så, at det kunne man ikke, og han kommer på afvinding, og så kommer han ud, hvad skal jeg så? Så fandt han ud af, at der var noget, der hed kokain. Det var skide godt, fordi så drak man jo ikke, og så rører man så på den lukkede afdeling i stedet for, ikke? Og så fandt han ud af, jeg skal nok ind og dele. Men det var sådan meget sjovt at se den der. Det er jo alligevel 15 år, hvor han har gjort det så eller sådan noget.
Og så har han jo bare været... Der var sgu da en eller anden gang, hvor var det Star Rats, dit band, hvor I varmede op for Alice Cooper i Ringsted, eller et eller andet. Du var med? Shit. Ja, nemlig. Ja. Og der kan jeg huske, at mens Alice Cooper optrådte, så sad jeg nede i omklædningsrummet, og så sad jeg og snakkede med en pige. Jeg havde ikke fattet, at det var hans datter, men det var hende, der gik op og huggede hovedet af ham på scenen. Ja. Ja, hun var skide sød, altså super venlig. Og så sad vi jo bare og sludrede. Og så var det sådan, nu skal jeg op og hugge hovedet af min far. Og så var jeg sådan, hvad? Det var en sjov oplevelse. Ja. Det var der, hvor vi smadrede omklædningsrummet. Præcis. Det var rigtig smukt der. Jeg kan huske, at I gik bare amok. Og så var det, hvad hedder han, Eric Dover? Han var med der på det tidspunkt, tror jeg. Ja. I havde bare kastet lort rundt over det hele, og så tyrer han bare en appelsin gennem det der omklædningsrum. Og i samme øjeblik, som døren går op, så eksploderer den der appelsin bare. Og så var det turmanageren, og så stod I alle sammen der som sådan nogle små skolebørn, der var blevet caught in the act, og han flejnede bare, yes. Så var I. Så er det slut med den fest. Ja, jeg vil sige, jeg er glad for, at Alice Coopers band også var til stede, så vi ikke havde stået der alene. Men ja, det var rigtig sjovt. Det var meget rockstjerneagtigt. Det var også sådan noget, hvor jeg tænkte, okay, nu har vi lavet et band, der hedder Starwell, så har vi lavet et album, og så har vi fået det udgivet på et eller andet sløjt italiensk pladeselskab, og så skal vi have nogle gigs. Jeg prøver lige at ringe til Live Nation. Det kunne man godt dengang. De havde telefonnummer og telefon på. Jeg kan se, at Alice Cooper spiller i Ringsted. Jeg vil gerne være opvarmet med mit band. Vi har lige udgivet et album. Ja, okay, sagde så bare. Fedt, mand. Og så fik vi den. Og jeg tænkte, okay, det var meget nemt. Så gik der en måned eller to, så skulle Skid Row spille i Pumpehuset. Der ringede jeg igen til, det var vist Erik Thomsen. Ja, det var vist Erik Thomsen, Concerts, der stod for det. Så fandt jeg deres nummer i telefonen, hvor jeg ringede og sagde, hej, jeg hedder Dennis, jeg har det her band. Vi har lige været opvarmet for Alice Cooper. Har Skid Row support på? Nej, det kan I godt. Okay, optur. Og det var så vores anden og tredje gig. Det første gig, det var nede på The Rock, sådan en rock-aften med 3 bands. Så tænkte okay, hvad fanden er det, alle folk går og hylder og skriver over, det her skulle være så pisse svært. Man kan jo bare ringe til Live Nation og ringe til ET Promotions, og så siger de jo bare ja til alting. Ja. Og så gik der så 3-4 år, før man fik noget som helst igen. Jeg var sige, okay, jeg var nok bare fucking dumt heldig, ikke? Ja. Så godt, der er heller ikke telefonnummer mere. Ja. Nej, den der Skid Row-koncert, den var sgu egentlig også meget fed. Men det var med ham der Johnny Soling, eller jeg ved ikke helt, hvordan man udtaler det. Ja. Men det var sgu, husker jeg, skulle sådan være sådan en ret fed koncert. Ja, men det var også, jeg kan ikke engang huske, om han sang det godt eller ej. Jeg kan bare huske, at jeg ville rigtig gerne høre de her numre live, ikke? Og selvom Sebastian Bach ikke var der, så ville jeg gerne høre det alligevel, altså. Og så blev man så sur på dem bagefter. Hvorfor? De huggede en kasse øl fra os. Ja, for noget. De stjal en kasse øl fra vores omklædningsrum. For opvarmningsbandet, mand. Hvor man neder. Ja, de kunne have fået alt dem, de ville. Så okay, assholes. Jeg er sikker på, at Sebastian Bach har været meget mere cool. Ja, ellers så havde han også stjålet jeres pengepunkt. Ja, måske. Så, ja. Man har fandme hørt en vild historie med folk, der har fået, altså sådan opvarmningsband, der har fået nakket alt muligt. Altså, jeg har læst nogle sådan interviews og sådan noget, hvor man tænker, hvordan i alverden kunne det ske, altså? Ja, og hvorfor gør I det ved dem? Det er fandme travligt, ikke? Et eller andet lille band, der får lov til at varme op, og så skal de også lige have hugget deres basforstærker. Altså nogle gange også, der skal pakkes gear ned og op og sådan noget, og hvis nogen så har stillet en forstærker forkert sted, så ender den i Grækenland, fordi den bliver puttet ind i en bus, og så kører vi, ikke? Altså, så der skal man lige være ops. Jeg har en enkelt gang haft en guitarforstærker, som jeg så heldigvis fik tilbage i Tyskland, som forsvandt i Holland. Nej. Og det var simpelthen fordi, at vi stødte ind i det her band igen og skulle spille et dobbelt gig igen.
Og det var heldigvis det næste gik, ikke? Så der gik vi på dage, hvor vi ikke havde nogen. Og så havde de min forstærker med i bussen. Den var røget med derind, fordi at vi havde kørt uden den, ikke? Så der kan ske ting og sager. Ting kan godt forsvinde. Det minder mig om, der er en, nu skal jeg ikke nævne navn på personen, men det er en, vi begge to kender, som havde spillet i et relativt stort band, og de havde turneret i mange år, primært gennem hele Europa. Og han havde så spillet på sådan en meget gammel sådan vintage-forstærker. Og så på et tidspunkt havde han så solgt den. Og den her gut, som han havde solgt den til, havde så kontaktet ham noget tid efter og sagt, hey, så jeg var gået i gang med at restaurere den, og jeg ligesom skruede højtaleren ud af kabinettet, og så havde der været et skjult rum i bunden af forstærkeren, og så havde han åbnet det her rum, og så havde der ligget to sådan nogle 2. verdenskrig, sådan nogle Ruger eller Mauser-pistoler med magasin og patroner i. Og han var sådan, kendte du noget til pistolerne? Han havde været sådan, say what? Han havde bare i årevis krydset grænser med den her forstærker. Ja, den har sikkert været ude at flyve 1000 gange og sådan noget, ikke? Ja. Så ham gutten, han havde taget den ned til politiet og afleveret dem og ligesom forklaret historien, ikke? Men altså vildt nok, det kunne jo have gået så galt. Jeg skal lige have skilt min modeler ad og se, om der også ligger nogle håndvåben inde i den. Finder han bare 3 brugte kondomer. Ja, nej, det gør man ikke, fordi en modeler, det er fucking nørdet, og det er kun taber, der bruger dem. Siger jeg og kigger over på min lille modeler. Ej, jeg er faktisk, jeg er blevet lidt gammel også med gear, ikke? Jeg gider ikke rigtig at slæve rundt på en JSM 800 hoved mere og sådan noget, så nu har jeg sådan en lille blue guitar dimmer med et eller andet sovjetisk ubådsrør i, som vejer under 1 kilo. Og så bruger jeg så stadigvæk rigtige kabinetter, men det er blevet noget med, at det gør ondt i ryggen jo. Og så har du begyndt at overveje at købe en Telecaster. Dog ikke. Jeg køber så mange guitarer. Men jeg køber billige guitarer. Ja. Det er min nye ting. Sådan noget Harley Benson og den sidste, det skal jeg lige vise dig. Jeg købte sådan en Jet, som jo bare er en start, fordi jeg har fået gode anmeldelser. Og den er pis fed. Det eneste, jeg skulle gøre ved den, før den kostede 1.400 kroner. Ja. Det eneste, jeg har gjort, det var at få skiftet alle båndene og pick-upperne. På krop. Og indmaden. Og så har den fået locking tuners i stedet for. Og nu er den rigtig fed. Så det var jo rigtig smart. Nå, jeg har også, hvis man kan se det, så har jeg fået skaloperet de 4 nederste bånd. Ja. Nej, så man kan få fat. Så, jeg elsker at købe de der billige guitarer, hvor så kan du bare modde dem i smadret, ikke? Og så får du noget, der fungerer. Jeg har sgu også, jeg har sendt en Fender Player retur, fordi den var så dårlig at spille på. Der er den her 1000 gange bedre. Det var den også, da den ikke var blevet moddet ihjel. Så jeg giver ikke en skid for pyntemærker, altså. Jamen, der er jo også kommet hele Facebook-grupper for de her, de kalder dem for chipson. Så det er de her kinesiske knocker. Ja. Der er jo sådan en gruppe, hvor folk, de køber dem og modder dem, laver dem helt om. Og jeg tænker, jamen, altså er de helt nederen at spille på, de der, eller kan de noget? Altså her, 550 kroner den blå vis, den var med på Cherry Curie Tour. Den har altså kun fået nye pick-upper. Ja. Og ikke andet. Og jeg formoder, det ikke er en PRS. Det er en SRP? Nej, eller det er sådan en Harley Benson. Harley Benson, stainless steel threads. Den kan det, den skal. Bund og grund er det jo bare nogle jernstrenge, der sidder på et stykke træ. Så hvis du ikke ligefrem skal dine hænder til blods på siden her, så er der ikke en stor forskel, vil jeg påstå. Det er der helt sikkert nogen, der synes noget andet om. Og dem, der synes noget andet, det er også dem, der synes, at det er vigtigt, at guitaren koster et eller andet, ikke? Men jeg har ikke de der
Jeg har også guitar til 12.000 kroner, men de spiller hverken værre eller bedre end de her forskellige Harley Benton guitar og ting og sager, jeg går og skraber til mig. Så synes jeg også, det er hyggeligt, at man kan gå og pille ved dem, og ikke har en eller anden mavefornemmelse af, fuck, nu ødelægger et eller andet, når man begynder at skalopere dem, eller tænker, nå, jeg prøver da bare selv lige at rette de her bånd til, for jeg har da vist en fil og en hammer et eller andet sted, ikke? Så, og også bare når det er, at de kommer ud, når jeg er ude og spille, så er det jo altid i udlandet stort set, og det er altid med sådan en Ryanair-fly, hvor man bare har en kuffert, ikke? Fordi hvis du skal til at købe flight cases og sådan noget, så for det første, de kaster med dem, fordi den lige pludselig har et håndtag. Så du får smadret din guitar, hvis du har dem i en flight case. Det har jeg i hvert fald fået. Og jeg kender ikke nogen, der ikke har. Så jeg tager halsen af og lægger dem ned i en almindelig kuffert. Bubble wrapper det, og putter det ned i en almindelig kuffert. Og så skruer det sammen igen, når jeg kommer frem. Og der er sådan noget som, altså, hvis du har købt en guitar til 1.500 kroner, der virker fint, så er du heller ikke så øm omkring, om den nu også får et hak eller et andet, ikke? Så jeg kan godt lide at spille på de der guitarer, hvor at, de må sgu godt gå lidt i stykker, altså det sker der ikke noget ved. Også så meget ofte, man kører rundt i en varevogn. Så du har ikke nogen sådan drøm om at skulle eje en af de der hovedløse strandbærker, eller hvad fanden det hedder? Ej, det havde jeg nok ikke haft alligevel. De ligner fandme også et eller andet, det ligner et eller andet, du propper en sko for at få bedre svej, eller gå ordentligt, altså de er... Det er sådan en ergonomisk korrekt sål. Det er det mest sjældøse, jeg nogensinde har set, men altså... Så køb der sådan en Steinberger fra gamle dage, hvor det bare var sådan en pind. De der er det mindste lidt sjove, ikke? Men ja, de er også tempered frets og fan frets og alt det der lort, de sætter på. Og jeg tænker, ja, jeg synes guitar stemmer godt nok, som det er. De behøver ikke at stemme bedre, altså. Det var ligesom jeg så også, der var nogen, de havde udviklet... det var på bagsiden af halsen, så var der lavet, så det nærmest lignede sådan et mønster, der var ligesom skåret ind i træet, så det næsten lignede sådan honeycomb, eller måske mere sådan et sådan ananas-motiv, altså sådan nogle trekant, eller sådan skæld. Ja. Og så var det, det var blevet udviklet, for så kunne du bevæge dig endnu hurtigere. Jeg tænkte bare... så synes jeg, man... Jamen, det var ligesom... Hurtigere end hvad? Ja, jeg føler bare ikke, at jeg nogensinde har hørt nogle guitarister ligesom klage over, at jeg kan ikke bevæge mig hurtigt nok, fordi at der er for meget modstand. Altså, så har det været, du ved, fordi at der har været lagt på. Den er ikke ananaset nok til mig. Ja, lagt kan jeg godt forstå, det slipper jeg også af med sandpapir. Men jeg kan da godt se, at hvis den ikke har ananasmønster der på bagsiden, så kan du selvfølgelig slet ikke spille på dem. Nej, præcis, ikke? Ja. Jeg skal heller ikke pege fingre, altså. Jeg kan godt se, hvorfor der er nogen, der synes, det er fedt at have en eller anden meget ergonomisk lille lækker guitar, som de kan spille hyperkompliceret prog rock på. De kan sagtens forstå, altså. Men jeg synes ikke, det er særlig sejt. Det ser ikke særlig sejt ud. Nej, jeg synes også, der var på et tidspunkt... Og der synes jeg, det er vigtigt. Bare snak. Jeg vil hellere have en guitar, der spiller lidt dårligt, og så til gengæld ser sej ud, end det modsatte. Ja. Helt 100. Men jeg synes, der var også på et tidspunkt, hvor at jeg var sådan super overvældet over alle de her Instagram-guitarister, der bare kom op, og det var sådan helt åndssvagt, hvad de kunne finde ud af. Men på nuværende tidspunkt har jeg ikke skide meget til overs for det. Det føles bare som om, alle sidder bare inde på deres værelse, og bare jammer soloer. Der er ikke nogen, der ligesom skriver nogle sange, eller står i et øvelokale med nogle venner og sveder og giver den gas. Nej, men det er jo bare noget andet. Det er heller aldrig. Jeg tror ikke, at der er nogen af dem, der har en intention om nogensinde at skulle ud og spille overhovedet. Det er nok for dem, deres drivkraft er at lave videoer til YouTube og Instagram. Deres drivkraft er ikke at blive rockstjerner. Så med den hat på, så tænker jeg, jamen, så er det da fint nok. Og de kan spille jorden rundt om Yngve Malmsteen, ikke? Altså, de er jo 1000 gange mere teknisk begavet end eller trænet, hvad man kalder det, ikke? Det er jo bare steroid, og jeg kan sagtens sidde og tænke, okay, fuck, det var vildt det der.
Men jeg er også godt klar over, at jeg føler mig ikke særlig troet, fordi at så vil jeg gerne se dig gøre det, efter du har siddet i en varevogn i 12 timer, og så op på en scene, og der er lige en, der kaster en øl på dig, så halsen er våd, og din guitar, den skal hænge lidt lavere, end når du sidder ned, fordi ellers ser det dumt ud, og alle de der ting, ikke? Og ja, så bliver det svært at spille sådan der, men det, jeg har et sgu fint med det. Det er ikke det er en anden disciplin. Jeg ser det som akustisk og elektrisk guitar. Jeg sammenligner det overhovedet ikke. Så jeg tror, det er også nogle gange, at der er en ting med, at kan det være, at det er os, der er nogle old farts, hvor jeg tænker, ja. Lad os for eksempel sige, at de folk, der tilbage i 70'erne forgudede Jimmy Page og Hendrix og Eric Clapton, jamen så var de i deres 40'er i 80'erne, hvor det så bare væltede med Yngwie og Vai og Satriani og McAlpine, og listen er uendelig, ikke? Sad de mennesker dengang også... Ja, så jeg tænkte, det her, det er jo bare sådan noget guitarporno. Altså, der er ikke noget i det. Det er sjælløst. Det tænker jeg, det samme, jeg møder jo tit de her mennesker. Jeg møder jo de her mennesker, der siger, jamen, det er jo så latterligt, det her. Så ligner det hele en bunke sminkedukker med grimme instrumenter i neonfarver, der tror, at det handler om at spille så hurtigt som muligt. Og der er jeg sådan lidt, men det er jo ret fedt, synes jeg. Ja. Men det er. De synes, det er fuldstændig lige så latterligt. Og ja, det er også der nogle gamle spasser, når vi ikke synes, at det er særlig interessant at se på en 6-årig kinesisk pige, der kan rive Jumpy Fruity over på midten. Altså. Så det er ikke dem, der er noget galt med, det er os. Jamen, det. Apropos, jeg så faktisk, jeg kan ikke engang huske, om det var en pige eller dreng, men det var et barn, der netop var sådan omkring 6 år gammel, og gitaren lignede jo en kontrabas på den her unge. Ja. Hvert bånd var bare så bredt her, ikke? Og alligevel så kunne den unge bare flytte fingrene. Ja. Ja, fuldstændig. Ja, der er sådan 2 bånds mellemrum, de overhovedet kan nå. De lige når 2 bånd, så gør de bare sådan her i stedet for. Det ligner sådan noget speedet op ting. Jeg har godt set det. Det er så fucking sindssygt ud. Det er men det er imponerende. Altså, jeg tager hatten af for det. Ja, det er også det, jeg tager fra det. Det er imponerende, and that's it, ikke? Jo. Det synes jeg også, men jeg synes, det er imponerende. Jeg tænker, der er ikke noget af det, jeg vil kunne sidde og lytte til i sådan et albumformat. Noget af det der. Nej, det er også det, der er pointen. Altså, ligesom nu har jeg lige set i nyhederne i dag, at der er en mand, der har slået ny verdensrekord i at komme op i Eiffeltårnet, op ad trapperne på en cykel, uden at røre med fødderne. Det er også imponerende. Jeg tror ikke, jeg gider at se, hvis der nogensinde kommer en film om det. Altså, så det er lidt den samme ting, ikke? Hvor man tænker, wow, det tager sgu også hatten af for. Kæft, du må have haft ondt i læggene til sidst, ikke? Men så også, det var i går. Hold kæft, de må... Ja, i går der så jeg en artikel om en mand, der havde slået verdensrekorden i verdens længste prut. Han havde facet non-stop i 40 sekunder. Wow! Igen? Og der vil jeg måske gerne se filmen. Hvad har ledt op til den her atletiske bedrift, ikke? Altså, hvis man skulle se en film om en mand, der havde slået verdensrekorden i at slå en prut, så kunne det være fedt at have sådan en 5 minutters straight-up Rocky træningsmontage med... Ja, hvor han bare sidder og æder kål og fordavet fisk. Eller med sådan Vince DiCola soundtrack. Ja, har du jo, nu bor du jo i Sverige, har du stiftet bekendtskab med surstrømning? Er det en fast integreret del af din madpyramide? Fuldstændig. Nej, jeg holder mig fra det. Altså, jeg kan simpelthen ikke få mig selv til det. Altså, nogle gange, når man står nede i supermarkedet og kigger på de der dåser, så de buler næsten ud. Altså, fordi der er så meget tryk. Den gas og tryk, og wow. Jeg kan ikke. Og det er så også et tegn på, at vi er blevet gamle, ikke? Fordi at for 20 år siden, der synes det var en rimelig grinerende idé at prøve sådan en. Nej. Det har du måske synes. Nej. Ja. Og så kan jeg forstå, så kan jeg forstå, at det er endnu mere festligt, for når du så har ædt det, så skal det ud igen på et tidspunkt, ikke?
og så kommer Og det er det den der samme. lugt, og så kommer den der lugt igen, ikke? Ja. Wow. Jeg har ikke engang tænkt over, at det var sådan en dobbelt whammy. Jeg prøvede for et par år siden, der kørte jeg sådan en hot chip challenge. Det var med min onkel fra Ungarn, og han har altid sådan lidt høj i hatten med, at han kan spise alt, der er spicy. Og så havde jeg bestilt sådan nogle, du får sådan en chip i en æske med gummihandsker. Og Wow. de har sådan noget 300 millioner i det der Scoville, eller hvad det er for noget. De var en åndssvagt, ikke? Og jeg tog den der med gummihandsken på, og så høvlede jeg den bare ind i kæften, tyk, og ned med den. Og instantly begyndte jeg at bøvse, der drop. Og så kom den der varme, og jeg havde så noget af det der, så begyndte jeg at tørre mig på panden, og så sad noget af det der chili på min handske. Så altså seriøst, jeg lignede en, der havde, du ved, der var faldet på huden. Jeg lignede en, der var faldet på motorcyklen og bare grindet panden hen af asfalten, ikke? Det var så vildt. Og i en sådan halv time, der følte jeg bare, at mine indvold, de bare var blevet til napalm. Det var ret hæftigt. Og så var det ligesom så var det overstået, og så følte jeg mig sådan super klar. Jeg har aldrig følt mig så frisk i hele mit liv. Det var bare sådan... Du blev renset? Jeg var helt klar i hjernen. Så wow, det er fedt det her. Og så gik der lige sådan 3 timer, og så skulle jeg på potten, ikke? Og det var muligvis værre, end at spise den. Jeg har aldrig overvejet de der ting med, når det kommer ud, gør det måske også næsten og sådan noget. Jeg vil da bare sige, det var da godt, du ikke lige skulle klø dig i øjet eller i næsen med den der handske. Ja, det har været ret brutalt, tror jeg. Det var en tur på skadestuen, og ud med det. Ud med øjet. Af med næsen. Ja. Jamen, det er sindssygt med alle de der challenges, folk de har gang i nu til dag. Så altså, det er jo helt sindssygt nogle gange, hvad... Altså, der var... Har du hørt, der er et stykke tid siden nu, men der var rent faktisk nogle asiatiske spicy chips, der blev ulovlige i Danmark. Fordi var det ikke nudler? Åbenbart var så stærke. Jo, det var sgu da rigtigt. Jo, det var nudler. Ja. Der var nogle nudler, der var så stærke, så måtte man ikke sælge dem mere. Jeg kan godt huske, der var noget om det. Og så online blev det til sådan noget, hvor at folk i andre lande begyndte at gøre grin med danskerne, fordi at de var sådan nogle pussies, at de kunne ikke klare spicy nudler. Men det kan jeg da godt forstå. Jeg skulle da også lade det lidt. Jo, der sidder en anden politiker til, den er for stærk, den skal ingen have. Det er sgu da fordi, der sidder sådan nogle 8-årige unger, og så glor de på en eller anden challenge på YouTube, og så tænker de, jamen det skal vi også gøre. Og så gjorde det nas. Ja, det brænder. Ja, det gør det. Og i det mindste er det jo ikke som, at vi har, altså, da Jackass jo begyndte, kan jeg huske på MTV, der var der også masser af unge, der pludselig skulle ud og køre hinanden over med indkøbsvogne og lave alt muligt sindssygt på skateboards. Det ser man så ikke så meget nu. Nu er det mere folk, der bare er dumme og skader alt muligt klamt lort. Ja, det er måske i virkeligheden meget godt. Ja. Jackass, det var vildt dengang. Det var fandme sjovt, mand. Især i starten, altså hvor det netop bare var sådan noget, altså hvor det var sådan noget low budget noget, hvor de bare var bindegale. Ja. Lige så snart de begyndte at lave de der film. Klask. Ja. Jamen lige så snart de begyndte at lave filmene, og pengene begyndte at komme ind, og man kunne se, at de ikke var enige om, hvem der skulle have mest betalt og sådan noget, så så det blev for scriptet på en eller anden måde. Jeg har kun set den første film, og det synes jeg også var sjovt. Men den første var sådan ok. Jeg tænker også lidt, at nu har man set det, og man behøver ikke at se det igen nogensinde, ikke? Men nej. Det var ret sjovt, da det kom frem. Altså, der var der nogle af de der ting, hvor vi også tænkte, skal vi ikke prøve det? Jo, det er en god idé. Op i indkøbsvognen, og så var ned den der bakke, ikke? Og jo, man slog sig helvedes til. Jeg tror, det er meget godt, at det ikke findes mere. Ja, altså, jeg var nødt til at vise ungerne den der, hvor at... Hvad fanden var det? Var det Steve-O, der bliver lukket ind i sådan en porta potty med sådan nogle elastikker, sådan nogle bunky-kabler, hvor de så bare, hvor han bare bliver druknet
i Teaser Bay. Yes! Yes, det bare vælter ud af den og sådan noget. Det var for vildt, altså. De var bindegale, Ja, mand. der kan man... Jamen, du kan jo så se på dem i dag, ikke? Bam Margera og Steve-O. Og... Tiden har ikke været god ved dem, men det kan jo være, det bare var det der var problemet. Jeg vil sige, Steve-O, han er sgu da blevet ret... så fik han fikset tænderne og er blevet clean, og han er sådan ret sådan proper dude nu. Ja. Ja, okay, men han havde lige en periode, hvor det hele det gik lidt ned ad bakke i 20 år. Ikke? Ja. Han har stadigvæk den der... Han har lidt stadigvæk den der... Jeg plejede at tage enormt meget methamphetamine, ikke? Hvor at han snakker ikke for den der... din hjerne har taget skadeagtige måde. Det er rigtigt, han hænger nogenlunde sammen. Men der er sådan noget... Prøv at høre. Hvis der ikke er et eller andet element af hjerneskade, efter alle de der sindssyge stunts, de har lavet, så vil jeg være forbløffet. Det vil være et mirakel. Ja. Og man kan så også sige, men en lille hjerneskade, og så her er $20 million, det hænger måske meget godt sammen. Jo, kan du leve med at være lidt dummere? Ja. Kan du leve med ikke at kunne huske dit navn? Fint. Bare giv mig 20 millioner. Jeg kan godt have et lille skilt på, hvor det står her. Ej, hvor fedt. Ja. Nå, men prøv at høre, mand. Skal vi ikke... jeg synes, det har været super hyggeligt, men om det ikke var sådan et meget godt sted, så runder vi den lige af. Og så... Jo. Ja. Yeah. Er der noget, en sidste besked, du vil give til verden derude? Nu skal du tænke dig godt om. Ja, nu bliver man jo sat on the spot, men... Det skal være dybt. Det skal være dybt nu. Nu skal du skal helt ned i sjælen. Helt ned i sjælen? Ja, det kan jeg ikke. Det er ikke mig, du skal snakke om det. Der er andre, der er bedre egnet til den slags. Jo, men så synes jeg til næste gang... Be excellent to each other. Ja. Så finder jeg et... Ja. Men be excellent to each other, den er god. Bill and Ted, ja. Den er god. Wild Stallions. Altså, jeg har gået og overvejet, kan man få sådan en... have en eller anden portable højtaler på sig, så hver gang man gør sådan her, og så måske lige rammer en knap med albuen, så sætter man gang i en lille guitar-solo. Det kunne være fedt. Nej, men kan du ikke huske, der var i slut 90'erne, der var der de der, der var reklamer for dem, sådan legetøjsreklamer. Du kunne få dem i BR, så var det jo sådan nogle handsker, hvor at når du bevægede dem, så lavede de musik. Wow. Ja, så skulle du få der sådan nogle handsker, så kan du bare gå rundt. Så kan du gøre sådan her. Og du ser helt mindblown ud nu. Jeg skal på Google nu, kan jeg høre. Ja, jeg vidste ikke, det fandtes. Prøv at tænke på, hvor nemt det bliver at tage ud og spille lige pludselig. Man skal ikke engang en guitar med. Man skal bare sætte handske på. Præcis. At du så kun har 4 toner at gøre godt med, det er jo så, hvad det er. Det er ikke så anderledes, end hvad jeg laver nu. Fedt, mand. Nå, prøv, mand, det var skide hyggeligt. Og så, så ses vi jo snart igen. Ja. Super. Og lige nøjagtigt til... Ja, hygge. Aloha.